Ja, det er June. Goddag, det er fra KTAS. Ja. Vi har konstateret en lille fejl på jeres telefon. Fejl? Ja. Hvordan det? Er det en skivetelefon, de har? Med skive? Ja. Ja. Den har I ekstra telefoner til? Hvad mener du med en fejl? Altså, jeg har da ikke hørt nogen fejl. Nej, men det kan vi se herinde. Det er et lille relæ, der sidder i højre side af telefonen på midten. Ja. Der har sat sig fast. Hvordan det? Ja, det er blevet beskidt eller sådan noget. Der er snus mellem de der små fødder, kan man sige. Skal jeg så vende telefonen om? Nej, det de skal gøre, det er at tage deres rør, de snakker med, Ja. og så slå ganske stille ind i siden på telefonen. Det er ævl, det der. Det er Nej. telefonlir. Det lyder sådan. Jamen, vil det lige, altså. Jamen, det er meget vigtigt. Det er et lille relæ. Et sikringsrelæ. Det er det, der tæller penge, ikke? Penge? Ja. Det kan du ikke lave fis med mig. Hvorfor skulle vi det? Altså, det er Du for ved, der er så mange, der ringer og siger sådan noget fjort. Ja, det ved jeg godt, og det er også derfor, alle dem, vi retter fejlene hos, de smækker meget tit rør på. Ja. Og det er altså ærgerligt, fordi at det er blevet sådan med telefonfis. Men det er et lille Hvad hedder sikringsrelæ. du? Jeg hedder Niels Og hvad mere end Niels? Petersen, Niels Petersen. Og hvad for en afdeling sidder du på derinde? afdeling A. Det er telefonservice. Okay, så prøver vi igen. Prøv hvad? Ja, det jeg skulle gøre. Ja. De slår stille på højre side af telefonen Ja. med røret. Med rør. Ja. Eller med hånden. Bare en sådan lidt hård genstand. Skal jeg gøre det nu? Ja. Ja, det virker lidt dumt, men altså det... Helt ærligt, jeg føler mig faktisk begribt, fordi du ved, der er så mange, der ringer og siger sådan noget evne noget, ikke? Ja, jeg ved det godt. Det er altså også ærgerligt. Jeg slår på højre side af telefonen med min hånd. Ja, eller røret. Bare en lidt hård genstand. Så vent lige lidt. Ja. Er du med? Ja. Og hvad så? Så er det varder!